at starte vores halve stangmasker, så skal vi starte med at lave en lykkemaske. Så jeg former en lykke og tager mit garn om bag ved lykken og trækker en lykke op og strammer mit garn. Så tager jeg min hæklenål og fører ind i lykken og trækker lidt i mit arbejdsgarn. Jeg skal nu lave en række af luftmasker, og det gør jeg ved at føre min nål rundt om garnet og føre mit garn igennem lykken på nålen. Sådan, her var min første luftmaske. Og til min lille prøve her vil jeg bare lave 12 luftmasker. Og her har jeg min række af 12 luftmasker. Og jeg skal nu starte min første række, men inden jeg gør det, så skal jeg lige lave en ekstra luftmaske. Og denne ekstra luftmaske, den tæller ikke med som en maske. Så når jeg laver min første halve stangmaske, så skal jeg springe luftmasken herover og arbejde ind i den anden maske fra nålen. Så jeg slår rundt om mit garn. Jeg fører hæklenålen ind i den anden maske fra nålen. Så trækker jeg en lykke op. Jeg slår rundt om mit garn igen. Og til sidst fører jeg igennem alle de tre lykker, der sidder på nålen. Det var så min allerførste halve stangmaske. Og jeg gør det lige en gang til. Jeg slår rundt om mit garn. Fører nålen ind i masken. Trækker en lykke op. Slår rundt om mit garn. Og fører igen de tre lykker på nålen. Og jeg fortsætter på denne måde hele rækken hen. Slår rundt om garnet. Fører nålen ind i masken. Trækker en lykke op. Slår rundt om mit garn og fører igen tre lykker. Og her har jeg så min allerførste række af halve stangmasker. Og for at være sikker på, at jeg har gjort det helt korrekt, så kan jeg altid tælle efter og se, om der er 12 halve stangmasker. Og jeg er nu klar til at starte min anden række. Men inden jeg gør det, så skal jeg lige lave en enkelt luftmaske. Det er også det, vi kalder en vendemaske. Og så vender jeg mit arbejde. Og denne her luftmaske, den tæller altså ikke som en maske, så den skal vi ikke arbejde ind i. Vi skal lave vores allerførste halve stangmaske her i den allerførste almindelige maske, som du kan se her. Så jeg slår rundt om mit garn og fører nålen ind i masken, trækker en lykke op, slår rundt om garnet og fører igen tre lykker. Og jeg fortsætter på samme måde hele rækken hen. Jeg er nu nået til enden af rækken og mangler kun min allersidste maske. Og det er den maske, som du kan se her. Slå om garnet, fører ind i masken, trækker en lykke op, slår om garnet og fører igennem mine tre lykker på nålen. Og jeg laver en vendemaske og vender mit arbejde. Og jeg fortsætter alle mine følgende rækker på nøjagtigt samme måde som række 2. Jeg er nu nået til slutningen af min allersidste række, og for at lukke af, så trækker jeg lidt i min lykke. Så klipper jeg mit garn. Så tager jeg min garnende ind i lykken,
og strammer til. Og sådan laver man altså halve stangmasker. Tusind tak, fordi du har valgt at se med i dag. Jeg håber, at du kunne bruge min video her. Husk at like og del den her video, hvis du godt kunne lide den. Og hvis du har lyst til at abonnere på min kanal, så er du også meget velkommen til det. Og husk også at tilslutte notifikationer, så du bliver opdateret, når jeg har en ny video. Jeg håber, vi ses næste gang. Ha' det rigtig godt. Hej hej.